Go. Hvad så alle sammen? Okay, gå over til dig. Magnus og vi er inde på en server her, som Thijs han ejer. Okay, en stack er det normalt. Ja, en stack er det normale. Og så kan jeg stå heroppe og filme. I ser, når I er klar. Man skal bare have en jernsort. Skal I finde hver jeres, så vi kan begynde at PvP. Ja, og min teksturpæk, hvis I vil lede efter dem, så skriv bare kommentarer med det her. I ser, når I er klar. Er I klar? Det er herude, I kæmper, ikke? Hvor er det? 2 sekunder. Ja. Jeg trykker bare F1, så jeg kan se. Nej, jeg har stadig. Nej, en fejl, mand. Vi filmer til YouTube lige nu. Fuck. Ja, det er fordi, jeg glemte det der med mikrofonen, så godt lige sætte mig. Men de skal prøve her. Der kommer måske også til at være et SG. Men hvis I bare begynder nu, så er det fint. Ja. Ikke faktisk. Nej. Så skal også dreje spawn. 2 sekunder. Og der kommer også en lille overraskelse, så skal I altså passe på. Den bliver god. Det her, det bliver sjovt at se, hvem der vinder. For det her, det bliver noget sygt i hovedet, jeg også ligger i. Okay, I skal måske tage lidt højt, fordi mit det. Og ja. Ja, okay, I må gerne komme nu. Er I klar? Prøv lige at stoppe. Jeg kan lige bygge mig op på et tårn. Nej, for der er ikke ild. Så lidt i dag. Jeg skal lige se om den her den virker. Nej, det gør. Okay, vi spiller lidt ned. I ser, når I er klar. Som en nok ud, så er jeg cool. Jeg starter for 10. Nej, glem det. Jeg starter for 3. Go. Kom op, det ting. Jeg har lagt min mange nu. Du finder den nemt. Jeg står lige nu og kigger på den. Jeg zoomer ind på den. Var det ikke sygt, Thijs? Er det ikke syge ting? Skynd dig lidt væk. Se hvad der også var i, Magnus. Der var fuld diamond gear. Nej, men det lagde jeg også i kisten. Fuck, du er heldig, Magnus. Okay. Jeg har ikke taget op til fan på, jeg gider ikke så mye. Så I begynder bare. Nej, jeg laver bare nogle ting i. Vi spiller jo kun. Ja. Hallo, hvem har bue på fire? Der var ikke nogen golden apples eller nogen bue på fire.
Okay, det ser ud til at være meget offensivt lige nu. Meget offensivt. Du løber rundt. Det er det, jeg siger. Men hallo. Thijs, har du også fire på din bue? Fuck, Magnus. Så vandt Thijs den her. Thijs har vundet. Nej, vi skal kæmpe til... Nej, det får I ikke. Jo. Okay, det var ligesom vi spillede i går, Thijs. Det bliver nok af helvede. Okay, jeg stiller mig herop. Okay, lol, så skulle jeg bare sætte sådan et, skulle jeg sætte en statue, hvor der stod, hvad hedder det, PvP-kommentator. Eller SG-kommentator. Lol, så skulle han hedde SG. Jeg ved ikke faktisk, du er så meget AFK, men se, jeg kan lige, Jeppe K er AFK. Jeppe K. Så var det gjorde det der. Og så er Thijs. Hihi, ej. No AFK, Jeppe K. Han er AFK. I kisten. Så tager jeg den og så putter den væk. Skråstrekslæge. Som jeg skrev der. Jamen, der mister jeg ikke nogen ting. Der kan jeg lige prøve at gøre det her. Se. Jo, så mister jeg noget. Okay. Nej, jeg har heller ikke skrevet et go. Jeg har heller ikke skrevet go. Nej. Det var C. Det var skråstreg CI. To sekunder. Jeg tror go nu, men I skal ikke PvP nu. Jeg skal lige ned og hente noget, så jeg vi ser bare den PvP. Så PvP inde på den side, hvor jeg står og kigger.
Er I begyndt? Vi 3. Så skruer jeg 3. Nej. Vi skal jo ikke amok. Jeg vil se om Harald lige. Jeg ved ikke engang hvor. Ja. Magnus, hvor er du henne? Der var du. Lol. Den ser meget ud. Ja. Nej, men det er bare sødt. Ingen vandhøller. Meget offensivt. Hey. Yay. Det er bare sådan lidt. Og jeg skytter der Thijs. Ha! Stå der. Når der kommer ild. Det var ligesom, det er der slet ikke ligesom I gjorde. Hvad? Stop! Ha? I'll go 5 minutes.